Og rigtig hjertelig velkommen til det her. Det har jeg sgu glædet mig til. Det må jeg sige. Det er også lang tid siden. Det er det altså. Jeg tænder lige for tiden, fordi vi har jo stadigvæk kun 25 minutter. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg starter... Det jeg spørger om er bare... Startede vi lige da du sagde hej, eller har vi opløbet med? Lige da jeg siger hej. Så vil jeg gerne gentage det, jeg sagde, som ikke kommer med. Hvad så? Det er fordi, jeg kiggede på hus. Ja. Drømte om have. Han er kommet til pengegang derovre. Det koster det samme, som der var boet nu. Jeg har bare ikke nogen have. Men du kan så have undersøger have. Jeg lige mulighederne for internet. Ja. Og der kunne man, der hvor jeg er lidt blevet forelsket i noget, jeg tænkte, der kunne jeg godt tænke mig at bo. Så viser sig, at den vildeste internet-ting, de kan lave derude, er 18 megabit. Ja. Undskyld, hvad? Ja, ah, men det er også... Det er ikke internet. Det er en 18.1 linje. Held og lykke med at uploade noget som helst i år. Eller download. 18.1. Ja, der har du alligevel 18 at gøre med. Ja, ja. Jeg er helt rystet over i 2019. Men det er tidsspring. Det er ikke... Det er da relevant for det her. Jeg vil ikke kunne game online. Det er rigtigt. Og det er også der, hvor du ikke flytter derude. Der var gaming-vinklen. Ja. Men det er ikke ret langt fra København. Det irriterer mig. Jeg kunne forstå, hvis man beslutter sig for, at jeg har fundet en gård, der ligger væk fra alting. Ja. At man ikke lige har fået rullet den store fibertrummel derud. Men det er jo 7 kilometer fra København. Ja. Undskyld mig. Må man bande kort over det? Det gør du alligevel. Hvad helvede er det, der foregår? Ja. Men det er et tidsspring, Mark Lefebvre, i forhold til alt, faktisk. Mm, jo, det er gaming, fordi det er lang tid siden, vi har været på, og hvorfor er vi på? Det er den 24. november. Det er næsten den 24. december, så det er sådan en lille juleaften. Måske lidt sygt. Jo, lidt. Nå. En lille smule, men ja. Men lad os tale om ugens spilnyheder, uanset hvad. Ja. Og tak fordi I ser med, og jeg beklager, det har lavet vendt på sig. Vi er tilbage! Ja, vi er tilbage nu. Vi er tilbage! Og vi har sjove hatte og hår med det senere, hvis det skal blive rigtig festligt. Oha, jeg vil jo elske at have lidt hår igen. Ja, og det kan du også få her. Jeg lægger den her over, så kan det, du blive fristet. Det bliver pludselig aktuelt. Ja, okay. Nå, prøv at høre. Vi starter sgu lidt hårdt ud, fordi at siden vi var på sidste gang sammen, så har der været en masse politisk debat i forhold til gaming, faktisk. Ja. Fordi at, som du måske har lagt mærke til, så var der ham med Hearthstone-spilleren her, som blev bandet. Mm. Og det gjorde han simpelthen, fordi han var sådan pro de her demonstrationer i Hong Kong. Ja. Det synes Blizzard ikke var fedt. Nej, åbenbart ikke. Nej. Og det, der egentlig er spørgsmål, og i virkeligheden oplæg til debat, fordi her der må I meget gerne byde ind, fordi vi er jo ikke altvidende på den måde. Nej, det har jeg altid sagt sådan set. Både om dig og mig selv. Ja, og vi skal ikke, du ved, vi skal ikke blive politiske, det får vi også håb for, hvis vi siger noget som helst, der er politisk. Jeg kan med det samme sige, jeg er slet ikke nok inde i den sag til. Nej. Det er jo sådan en klassisk ting nogle gange, når du ikke har sat dig ind i ting, så kan det ikke nytte noget, at du sidder og bjeffer for meget op, vil jeg jo påstå. Vi bjeffer lidt. Vi går for på at bjeffe nogen ting, men ikke noget, der er... For mig at se, den smule, jeg har sat mig ind i det, ja. Det er en meget betændt sag, vi har med at gøre, og det vil jeg altså ikke begynde at kloge mig på. Men det, som lige er spørgsmålet, det er, hvor jeg tænker, der kunne vi måske lige lægge op til debat. Ja. Blizzard, det er jo et kommercielt firma. Det er dem, der udgiver de her spil her. Mm-hmm. Det er også dem, der sætter reglerne for, hvad man må og hvad man ikke må. Og det der spørgsmål, det er så, altså lad os sige, det var en sportsgren i den virkelige verden, altså i den her virkelig gammeldags sportsverden her. Ja. Jamen, så ville der være et forbund, der tog sig af det. Lad os sige fodbold, så er der et forbund, der hedder FIFA, eller DBU for den sags skyld. Formel 1. FIA. Ja. Ja. Så vil det jo ligesom tage stilling til, det ham eller hende har gjort, er det okay, eller er det ikke okay. Her der er det jo firmaet, som sælger spillet, mm-hmm. der siger, ja, vi laver også turnering, men det der kan du ikke, det der kan du godt. Er det okay, er det ikke okay? Hvad siger du? Altså man kan sige, for mig at se det store problem med, det er egentlig bare, at de er så kommercielt bundet op i det hele, hvor... Jeg ved godt, man kan argumentere for, at både FIFA og FIA, der har været nogle sager, hvor der desværre er korruption, mm-hmm. men på papiret er det en meget god idé at have et eller andet, som er unbiased, der står i midten og varetager. Det er sekund økonomi af en stor spiller i det, så har du lidt et problem i forhold til beslutningstagningerne, fordi i det her tilfælde, tror jeg, det lugter lidt af det, de har gjort, er fordi de er bange for at miste et marked. Som er kæmpe stor. Ja, jamen det er det. Men så har det så givet et kæmpe backlash også fra fanbasen og sådan noget, men som sagt, jeg er ikke ordentlig inde i det. Det er Ej. Bare sådan, jeg har, du ved, lige læst overskrifter kun. Jeg kunne forstå, at de var ude og lidt og undskylde, men det var vist en noget værre tyndt sharp, det de kom ud med. De mildnede de her straffe, der ligesom var blevet givet, ikke? Okay. Men
Men, ja, men her er hvor lidt jeg faktisk er inde i det. Jeg ved bare, at der er et eller andet med en, der er blevet banned. Jeg er ikke engang sikker på, hvem det er, eller hvad. Jeg er lidt ude af den der. Ja, det er en Hearthstone-spiller, der hedder Chong. Men hvad var det, han har gjort? Jamen, han er jo så pro de her Hong Kong. Ja. Protester, ikke? Ja. Og det har han ligesom givet udtryk for. Og i øvrigt så værterne... Er det bare det? Ja, men der var også noget med noget... var der noget med noget flag, eller var der noget med skilt, eller var der et eller andet? Der var noget med noget. Okay, okay. Ej, der var ikke noget som helst. Han synes bare, det er fedt. Okay. Men det, der så også var lige fuldt med, det var værterne, som ligesom sad og styrede programmet, hvor det foregik i. Ja. De var måske også blevet fyret, fordi at de håndterede sagen forkert. Og eftersom vi også håndterer sagen virkelig skidt lige nu, så kan det jo være, at OneTech lige vendte retur. Og vender tur den anden vej igen. Ja, vi har jo ikke noget med det at gøre, så det, jeg tror, vi klarer frisag, må jeg sige. Ja, de kommer nok ikke efter os. Men hvad synes du det her? Klassisk, hvis værterne på det der, fordi de i nogen optik ikke... Det er sådan, du ved... hvis man må trække en parallel. Jeg synes, det minder lidt om... for eksempel James Gunn, ham der instruerede... Guardians of the Galaxy, ja. Nå, der kommer ja, ja. Noget frem, som har en lille drys af skandale over sig. Ikke nogen sammenhæng med lige den her skandale, men mere det, der er et eller andet, og så et firma går fuldstændig baglås og sådan helt. Nej, jamen han er fyret. Det, ja. Han er, og det vil vi ikke have noget med at gøre. Hvor det er som om, der nogle gange lige bliver trukket lidt for hurtigt på en aftrækker, fordi at man går i panik, og man går som regel i panik, fordi der er nogle penge involveret, ja. Og så er vi lidt tilbage ved det der med, bør der måske være en tredje part, som ikke har noget økonomisk aspekt indover ja. Til at varetage nogle ting. Det er svært at sige. Og det er altså. Det, der er op til jer. Nu kom med det. Hvad synes I? Var det godt håndteret, skidt håndteret, skulle der en helt tredje instans indover? En anden ting, som går lidt skidt, det er faktisk Rockstar Games for en gang skyld. De er jo ellers altid bare på vej fremad. Kald mig synsk. Jeg har en idé om, at de skal nok klare den. Du tror, de klarer den? Jeg tror sgu, at de klarer den. Jamen det, der er med det, det er, at Red Dead Redemption 2 er udkommet til PC jo. Ja. Og det ikke er sådan helt smertefrit, faktisk. Nej. Nej, der har været noget det med... Det synes jeg har hørt om før. Ja. Men det er bare vildt, fordi det alligevel har haft et par år til ligesom at sige, nu kommer det til PC. Ja, man skulle tro. Men nej. Det er jo noget andet, jeg altid morder mig lidt over. Jeg har flere venner, der punker mig for, at jeg ikke gamer på PC. Og der er især mange, der godt kan lide at drysse Master Race. Ja. The best possible the graphic abilities of the computer is better than your console. Og det er det også, men det er tit sådan noget der med, jamen, så kommer spillet så meget senere, og så hopper og danser det, og så hvad? Ja. Hvad nu det? Jeg er ligeglad af, hvilken platform man spiller på. Det er helt sikkert. Det er bare sjovt. Det er meget sjældent, de der historier bliver fremhævet, når der skal argumenteres for det. Ja, men jeg tror faktisk lige præcis PC Master Race, de der rasende. Altså nu hakker spillet. Men hvad er det også, der foregår? Hvorfor gør det nu det? Ja, det er altså også det er skidt. Men de har været ude og undskylde på Twitter, Rockstar, og det er også sjældent, at de bliver nødt til at gå ud og undskylde for noget som helst. Okay. Men har I oplevet det? Så byd lige ind her, altså godt skidt. Og det minder mig... Det er da irriterende. Selvfølgelig er det. Det minder mig lidt om, at vi glemte at aftale, hvem der lavede dagens spilquiz. Men jeg ved, at du kan håndtere sådan noget en freestyle. Ja, jeg kan svare på den. Nej, du kan lave en. Nej, jeg kan lave en? Ja. Så nu kan du lige summe lidt over det jo. Okay. Mens jeg lige læser næsten. Ja, okay. Har du allerede en? Nej. Nej. Ej, den kommer. Nej, den kommer. Jeg har kun 18 megabit linje lige nu. Det tager lidt tid lige at downloade den ned. Spilquizen. Og den røde kuffert er der også. Den er der trods alt. Og den er god. Nå. Ved du hvad? Vi skal videre til, til nogle andre, som måske er lidt skuffet, selvom det er i teorien er den lidt fjollet. Det er jo det nye Star Wars-spil, der lige er kommet. Ja. Jedi Fallen Order. Og, ja. Og det høster egentlig sådan okay anmeldelser derude. Det er ret gode anmeldelser. Ja, og det ser fedt ud. Det er jo et singleplayer-spil. Det er jeg egentlig ret glad for. Det er jeg rigtig glad for. Men det, som, man er lidt skuffet over, måske over hos EA, det er, at det her det er altså kun solgt 89.000 ved lanceringen. Nu taler vi om det engelske marked. Det er dem, der har ligesom bragt nyheden her. Og Battlefront, hvad tror du, det er solgt ved lanceringen? Jeg fornemmer mere. Lidt mere, ikke? Jo. 334.000. Ja, okay, det er et vildt procent. Hvorfor? Lidt voldsomt. Fordi det her spil, det ser godt ud, det blev anmeldt godt. Ja. Der er så nogen, der siger, det er fordi, det er et singleplayer-spil. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg heller ikke på. Det tror jeg ikke på, fordi det er blevet modbevist. Ja. Det er også en ting, folk online er meget glade for at fremhæve, at der var nogle af de her firmaer ude at udtale singleplayer. Det er dødt, der er ikke noget, der er ingen fremtid i det. Spider-Man, God of War, og flere, sådan set. Ja, der er også to næste år. Præcis. Kæmpe succes. Hvor hvad er det så, der er galt? Eller hvis der er noget galt? Jeg tror,
For det første, så har det spil, der har haft en lidt underlig fødsel. Ja. Der var et Star Wars-spil på vej med en af dem, der havde varetaget Uncharted, og så gik det pludselig i vasken, og sådan, vi laver noget alligevel, og så pludselig med det med nogle online-elementer, det er det ikke alligevel, og sådan noget som Battlefront for eksempel, solgte jo rigtig godt, men både 1'eren og 2'eren, det var meget mange skandaler forbundet med det. Især toren med alt det lootboxeri der. Så i virkeligheden så måske givet sådan et dårligt efterklang? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror sgu ikke, det vil jeg næsten gerne udelukke. Jeg tror overhovedet ikke, det er fordi, det er et single player spil. Nej. Jeg tror simpelthen bare, at folk har så dårlig smag i munden med EA. Og Star Wars. Og deres håndtering af Star Wars. Det er solgt rigtig godt, men folk, der er rigtig mange, der også... Altså, egentlig ikke, fordi Battlefront 2 var på mange måder et ret fedt spil, men der var bare så meget lort forbundet med det. Især alt det skandale med lootboxes. Så jeg tror, hvis du kan kun lave så tilpas mange fejl, før det begynder at afspejle sig næste gang. Giver det mening? Ja, jeg er helt med på det, du siger. Jeg er lidt på samme vogn, faktisk. Man ser det tit inden for filmen også. Altså, ja. Seneste, den nyeste Terminator klarer sig ikke så godt, og det tror jeg er lidt resultat af. Fordi Arnold Schwarzenegger er 100? Jamen, det har han jo været flere gange, men der er bare lavet så mange dårlige nu, at folk er ved at nå til punktet, og tænker, jeg gider ikke engang give det en chance længere. Nej. Altså, den forrige Genesis var så kæmpe en skuffelse for rigtig mange. Ja. Så jeg tror, folk er sådan lidt... Jeg har ikke fået den set endnu. Har du set den? Hvad for en? Ny Terminator? Ja. Ja, god. Nej. Medium. Nej. Der er nogle ting, der fungerer okay. Nu er det lille tidsspring, jeg ved godt, det handler ikke om at spille det her, men de ting, der fungerer rigtig godt i dem, det er egentlig bare fordi, dem har de lavet før i henholdsvis 1'eren og 2'eren, og faktisk også nogle elementer fra 3'eren, der fungerede. Jeg synes, 3'eren var lidt dårlig også, men Så alt, hvad man sidder og synes er ret fedt, det føles lidt fedt, fordi jamen, det har de jo også lavet en gang før. Men Joaquin Phoenix i Jokeren, han fungerer. Jeg ved godt, det er en tidsspring. Ja, det har ikke med noget at gøre. Nu tager vi lige film, og der bliver lige... Ja, der bliver jeg vil godt bare tænke mig sådan en rigtig, rigtig, rigtig god... Jeg kunne godt, det her vil jeg godt god film. Jeg kunne godt tænke mig en rigtig god Terminator-film og en rigtig god Predator-film. Ja. Men det lader bare til... Jeg får det nok aldrig igen. Nej, det gør du ikke. Så må du se de gamle. Der kommer snart en Star Wars-film, apropos. Det er lidt det samme. Ja. Det er også spændt på, hvordan folk tager imod det, fordi den forrige del vandede så meget. Mark, for lige at vende tilbage til historien her, ved du godt, hvad for nogle spil, der så har solgt mere? Nej. Men det kan jeg fortælle dig. Altså faktisk, det her Jedi Fallen Order ligger sig an som fjerde bedst sælgende fra lanceringen i England. Så det er jo slet ikke dårligt. Nej, det er det. Det er selvfølgelig en stor kontrast til deres forrige. Ja. Men før det her spil, ikke også, så ligger FIFA. Ja. Call of Duty, ja. Og så det nye Pokémon selvfølgelig, Pokémon Sword and Shield. Det er fandme vildt Pokémon bare, altså de er så vilde, mand. Ja, det er helt vildt. Og i øvrigt, lad os bare blive ved det, ved Pokémon, fordi at det er gået så stærkt med Pokémon, at det er det bedst sælgende på hurtigst tid, eller noget af den stil. Det har solgt 6 millioner enheder på en uge på Nintendo Switch. Altså. Og det er også det. Det, altså, jo, den er solgt, men man tænker jo tit på nogle spil, der udkommer på både PlayStation, Xbox og så videre og så videre. Det er fandme imponerende. Det er vildt, ikke? Men det er også, de har så mega stærke brands, altså. Det er vanvittigt godt brand. Ja, med Pokémon og Super Mario og Zelda og alle dem her. Og så er de bare, så laver de altså gode spil. Jamen, det er nemlig også det. Det må man give dem. Det er jo også, det er noget andet, hvis de bare spyttede lort ud. Men det gør de jo bare heller ikke. Nej, det er altså, bare sådan det, kvalitet. Det er kvalitet, det er finpudset, det er et charmerende univers. Og ved du, der også er lidt sjovt, når vi lige er i den der, det er, at nu kan jeg ikke huske, om det var Sword, det tror jeg, det var. Så var Pokémon Sword, der solgte bedst, så var det Star Wars, så var det Pokémon Shield, altså i den uge. Ja, okay. Men du ved, samlet set, så Pokémon, der kører det altså. Jeg håber, at den på den lange bane klarer sig godt, Star Wars-ting der. Fordi jeg kan frygte, at de er sådan lidt, det var fordi, du tænkte på det spil. Ja. Nej. Og det er det nemlig ikke. Nej, det er det nemlig ikke. Jeg glæder mig til at prøve det. Jeg har ikke fået det prøvet nu. Jeg har ikke fået det prøvet. Nej. Det ser godt ud. Jeg har en ven, der købte med det samme. Han er kæmpe Star Wars-fan. Ja. Og han siger, at det er rigtig godt. Han anerkender. Ja, der er nogle, og det er der efter sigende, nogle små, du ved, bøvser. Små hiccups, nogle små bump på vejen. Men sådan overordnet set, ret fedt. Ja. Simpelthen. Og lidt mere svært, end man måske også kunne tro. Nå. Okay, sådan, ja, det er sgu lidt spændt på at se. Ja, okay. du kan ikke bare hakke dig igennem det. Det har sådan lidt kryds af noget Sekiro præcis. Jeg hørte godt, at faktisk at kampsystemet var Dark Souls-agtigt, og det var lidt svært måske. Nå, jamen, det er rigtigt. Har I spillet Star Wars, så byder lige ind. Nu skal vi tale om det. Det skal også være svært. Det er et lysvær. Er du klar, hvor svært? Det er svært at håndtere. Det har vi snakket om før. Hvis vi fik et lysvær, vi ville dø. Tror du, vi kom til nys? Simpelthen, jamen, vi får ivrige, og så pludselig står jeg, for helvede nu ikke nogen arm. I øvrigt, så fyrer den anden vej. Og, ja, ja. Og så er man jo død. Trykker på en forkert knap. Ja.
Nej! Jeg ved ikke, om du når at sige det der. Nej, det ved jeg heller ikke. Det var rødt, og det var blåt. Nå, hvad hedder det? Nu skal vi tale om det, som er ugens helt store nyhed. Hvilken lysvær blev helst der? Hvis der var frit valg? Jeg synes, at den rødt er fedt, faktisk. Okay. Tager du blåt? Nej, jeg vil gerne have en af de andre. Nå, du tager en helt anden farve. Ja, ja, ja. Jeg kan huske, jeg var helt oppe at køre over, for eksempel Windu, der havde det lilla. Det var ret sejt, synes jeg. Ja. Jeg kunne godt tænke mig grønt. Grønt, ja. Grønt er fedt, synes jeg. Eller, hvad fanden kunne, altså... Grønt er fedt. Grønt er da mega fedt. Jeg ved det ikke. Hvis jeg selv må vælge, tror jeg faktisk sådan lidt, lidt disco i virkeligheden. Der skifter. Ja, okay. Ja. Og så skulle du skifte til rytme. Okay. Hvad hedder det? Ugens helt store nyhed, det er altså den her Google Stadia. Vi har talt om der mange omgange. Der kan vi altså snakke om en hård fødsel. Ja, streaming af spil, ikke? Hvad har du sådan hørt, og hvad tænker du lidt om det? Det er jo den her nye... ja, i virkeligheden, det er jo ikke ny Chromecasten, men deres nye gaming service Stadia her. På papiret? Ja. Skønt. Fremragende. Vidunderligt. Ja. Fremtiden. I virkeligheden. Det har været en lidt træls start, som jeg lige fornemte. Ja. Der er lidt mange videoer med folk, der ligesom så fint lige prøver at trykke på knap, og så bare se, hvor lang tid der går fra. For eksempel, at karakteren hopper, fordi jeg trykker... Ej, okay, det må jeg faktisk ikke engang få at se. Det er genialt. Altså, det gør et spil ganske uspilligt, uanset hvilket spil du spiller. Ja. Så det er jo problematisk. Og egentlig var der ret mange, som jeg forstod det, der også måske spåede, at det ville gå den vej. Mm. Fordi det skal bare køre. Og når det er det system, som det nu engang er, så kunne man jo godt forestille sig, at det engang man kunne give lidt drillerier. Men jeg håber meget. Ja, altså det er jo det her. Det er den her controller her. Hvis man må sige noget, og inden den tydeligvis er inspireret af nogle af de eksisterende, den ligger fortryllende i hånden. Ja. Så det kan måske lige, når man sidder lidt irriteret, og hop, så kan man da på en eller anden måde lune sig ved den lille... Der er lille, en god tyngde. Ved den lille ild, at den er dog behagelig at have i hånden. Kigger rundt ja, men de andre. Mens man lige sidder og venter på, at spillet reagerer, så kan man da lune sig ved det. Ja. Men det, som det er jo startskud det her på, hvad der kommer til at ske. Det skal nok blive godt. I fremtiden. Project xCloud ruller også ud om et øjeblik, og det, som jeg må lige sige, det er jo indhold, der tæller, uanset hvad vi taler om. Ja. Ikke? Jo, enig. Jeg tror, der er ikke sige med det blik, du lige sætter der. Nej, men... Er vi enige? Nå, men du ved, det er jo indholdet, der tæller, uanset hvad enhed du måtte spille det fra. Og det er der, de halter lige nu, fordi de har jo ikke noget indhold, som du kun kan spille. Eller det har de, men det er ikke godt nok. Det, der mangler, det er eksklusivt indhold, som er så stærkt, så man får lyst til at købe den her. Fordelen ved den er selvfølgelig, den er billig, koster 1000 kroner, og den fylder det her på dit fjernsyn. Så du har ikke en konsol stående et eller andet sted. Det er jeg ligeglad med, men der er mange, der foretrækker, det skal være klinisk, ikke? Ja, nå, men jeg vil næsten sige indiskutabelt, så er det jo fremtiden, at noget fylder så lidt her. Ja. Altså, det er det jo bare. Og det er jo skidesmart, og alt, hvad den egentlig skulle kunne, tror helt klart, det er den vej, det går. Ja. Og det, men når det er, ja, der er bare nogle, du ved, man kan sige, at det første, der prøvede at bygge et fly, det gik da også galt i starten, men der er nogen, der skal gøre det. Ja, nogen skal jo stå for skud. Det har måske ikke helt samme dumme konsekvenser, som de optimister, der prøvede i sin tid. Så jeg tager første tur. Ja. Hvor mange tror du, de har haft på den liste af folk, der ligesom skulle... Der er jo ret mange. Ja. Ja, den det ved jeg altså heller ikke nok om, i øvrigt. Jamen, det er så mange dokumentarer på et tidspunkt. Folk tidlige forsøg på at... Man var jo meget draget som menneske mod the skies. Ja. Nu, man havde på en eller anden måde mestret det at sejle. Nu må vi op til skyerne. Ja, det foregår jo nærmest med pedaler på cykel. Fuldstændig. Det virker sådan en gammel video. Det er helt fjollet. Og man vidste godt, okay, vi skal ud over en kløft for at få rigtig fart på. Og sådan noget. Jamen, det var ikke hurtigt nok. Skrækkeligt. Der gik mingen. Gudske tak og lov, tror jeg ikke, der er samme katastrofe forbundet med det her. Og jeg tror meget på, at vi sidder med fremtiden i hånden lige her. Præcis, de har fremtiden med sig. Det var også det, jeg ville sige. Og de har jo lavet et spilstudie, og der kommer nogle eksklusive titler, som formentlig er så gode, så man får lyst til at købe den her. Men lige nu, der er det ikke meget mere en nyhed, fordi at der er simpelthen ikke spændende nok indhold til den. Og så er prisen jo, selvom den her ting her kun koster 1000 kroner, så betaler du altså også... 1000 kroner er også, vil jeg våge påstå, en slat penge der. Jo, men så betaler du også abonnement, 69 kroner per måned, og så skal du købe spillene. Så lad os sige, at du gerne vil have Red Dead Redemption, jamen, så koster det, hvad Red Dead Redemption koster. Der havde man jo håbet på Netflix-biblioteket. Kommer de ikke med sådan en løsning? Nej, i hvert fald ikke endnu. Nå, okay. Ja. Det skulle man jo næsten synes, det også slå lige til højbenet og gøre det. Ja, men nej. Jeg tror, det er svært at lave betalingsmodellen. Fordi hvordan... Der er nok mange, der vil vælge Red Dead Redemption at spille. Og måske knap så mange, der vil vælge nogle andre spil, der ligger der.
svært at sige. Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det heller ikke. Men den er i hvert fald ude nu, så er nogen af der købt, eller nogen af der bare lå i kø for at få fat i den her. Det kan også godt være, at de bare har været uheldige i de videoer der. Det kan godt være, at nogen fra jer sidder derhjemme og har en skøn oplevelse, fordi de modsat den internetting, jeg kigger på, har lidt bedre linje end 18-1. Jamen, de flytter ikke i hus. Nej, de har ikke råd til hus. Tænk 7 km fra København, det er et dyrt hus, du. Så er det lidt længere væk, måske. Nej, det siger du nu, for lige fordi du er jyde, og lige sådan, det skal ikke lide for forne. Det skal ikke hedde sig. Prøv at høre, Mark har lavet one-mans tur. Med du meget, meget billige billetter. Og det kan man sige, at han tog det i bagspejlet. Nej, indtil jeg fik at vide, hvor meget jeg havde kunne tjene, hvis de havde kostet, hvad de andre, mine kollegaers billetter kostede. Så blev man alligevel sådan lidt, men samtidig så sagde jeg, nej, jeg gjorde det for kunsten. Men tænker du så, og jeg var også sjovere end ham derovre. Ærligt. Jeg er lige så sjov. Nu er du jo jyde, så. Hvem klipper du? Det her? Det gør Thomas. Ja. Hvad er der andre end? Okay, men du synes, du er sjovere end de andre. Selvfølgelig gør du det. Jo, selvfølgelig gør du det. Nej, jeg har altid været... Jeg er jo stor modstander af, når man forsøger at lave konkurrencer ud af komik. Fordi ja, det er ikke sjovt, der er en del i stand-up, ja. Så det er så subjektivt. Så det man kan have nogle favoritter selv og sådan noget der, og man kan godt se, okay, rent teknisk, så lader du til at kunne spille på flere heste, eller hvad fanden ved jeg. Ja. Men det er altså nogle gange op til den enkelte, hvad man lige er blevet mest underholdt af. Det er rigtigt. Og det vender vi tilbage til om et øjeblik. Vi tager lige en lille nyhed mere. Ja. Minecraft Earth er kommet til Danmark på iOS og Android. Og det er... Var det fedt sagt? Det er min engelske. Du kan ikke engang udtale Minecraft, som der var mange TH i det. Minecraft. Øh. Det er hyggeligt, fordi jeg vidste på forhånd, at den ville tvinge den, den tunge lidt. Minecraft. Nej! Ja, det er sådan en ting, der faktisk... Nå, det er kommet til iOS og Android, og det er sådan AR. Tænk lidt ligesom Pokemon Go. Så nu skal du altså ud i den virkelige verden og arbejde med Minecraft. Og det er egentlig, det synes jeg egentlig er et fint tiltag, og jeg har ikke fået det prøvet endnu, men det glæder mig egentlig til at se, om det kan noget. Det lyder hyggeligt. Nu skal vi tilbage til det med stemning og stemning og stemmer og hvad er holdningen til det ene eller det andet. Fordi, som I nok ved, så er der Danish Game Awards den 5. december i Odense Kongresscenter, i forbindelse med ESL Pro League og Odincon. Ja. Odincon har Nintendo jo for første gang i 12 år meldt deres ankomst. Så de kommer med, du vil ikke bruge hårdere? Jeg tror, du vil bruge hårdere. Jamen, jeg vil hellere sidde med den her. Nå. For første gang i 12 år, så kommer Nintendo med flot stor stand, og der er turnering i Splatoon og mulighed for at prøve deres nyeste titler. PlayStation er der også. Det er dejligt. De har jo 25 års jubilæum. 3. december. Sige nu. Ja, Call of Duty med stort setup og sådan ting. Så der er masse spil, og så er der selvfølgelig viewing-området, som er på Odincon, som man kan se. ESL Pro League, hvor Astralis vandt sidste år. Vi har flere danske hold med i år, så det bliver spændende. Danish Game Awards, I kan stadigvæk nå at stemme. Jeg ved ikke, om jeg skal sige det. Nu siger jeg det. Der er kommet, mens vi filmer det her, er der kommet 75.000 stemmer. Allerede. Er det ikke vildt? Jo, det er dejligt. Ja. Og der er plads til flere stemmer, så endelig ender stemme, hvis ikke I har stemt. Apropos og CS, ja. Der havde jeg faktisk en skøn oplevelse. Nå. Hvor jeg sidder jo oftest mest bare og hygger mig derhjemme med et singleplayer-spil. Ja. Jeg kan godt se det fascinerende ved det, men jeg har aldrig rigtig dyrket det så meget. E-sportens glæder. Men når du aldrig er kommet i gang, så bliver du jo skudt. Og på den måde har jeg slet ikke, men det er mere det med at prøve at sidde og følge med. Ja, nå, okay. Men ja, der, på min kæreste side er der jo sådan set en af dem fra Heroic. Okay, ja, og de er jo faktisk videre til ESL lige nu. Så der sker det, at vi er til stor familie Tam-Tam, og de er så også med, og der skal de spille. Så der var sådan lidt, det skal vi se. Og så var der bare stemningen fra hele familiens side. Nå, så har jeg set dem. Så pludselig sidder svigermor, svigerfar, godt op i årene. Ja. Og det tog lige lidt tid. Det gjorde det også for mig. Jeg var ikke ordentlig inde i reglerne. Det var bare ret grineren at sidde og kigge på en mand, der er 70, sidde og være helt op og køre og... Ja, for helvede, Counter-Terrorist wins! Det var nice. Det var bare ret sjovt at se noget, de fik plantet på dem. Så måske har et ry for at være sådan lidt en generationskløft. Ja. Ikke nødvendigvis. Altså, hvis der lige er en vej ind, så bliver de fleste altså bitter af det. Ja, det er dejligt. Det er selvfølgelig op tempo, og så svært er det jo heller ikke at følge med, må man jo sige. Og der er altså fuldstændig udsolgt til ESL Pro League i Odense. Forståeligt. Det kunne jo være, der kom et par billetter på spil, hvis lige følger med, ikke? Men Danish Game Awards, der er der mulighed for at stemme. Der er jo blandt andet også e-sportstjerne, hvor der er nogle Astralis-spillere. Der er også der er alle mulige spillere, også en Dota-spiller, der er alt muligt andet. Dota-spillere, No-Tail, hvad hedder dem?
Og så er der også gamer på YouTube og gamer på Twitch og over spil og så videre, så videre. Men ind og stem på danisgamerwatch.dk. Og hvis du har lyst mulighed for det, så er der altså også billetter at købe dertil. Og der skal nok blive knaldt på. Altså, der er goodiebags, som har en højere værdi, end hvad billetten koster så. Ind og gør der, det. Der er goodiebags, der har højere værdi, end det hus, jeg kigger på. Nu stopper du. Du er så rig. Nej. Altså, jo. Hov, ej, tiden er gået. Det er ikke så godt. Vi skal nemlig lige nå... Skal vi sige en lyd? Jeg tror måske, vi har slået lyden fra, fordi det er bare stresser, du ved. Nå. Så ingen lyd. Vi har til gengæld klokken lidt. Og hvad hedder det? Nej, jeg vil bare lige sige, der er også The Game Awards. Det kommer den 12. december. Ja. Og her der er altså også nogle danske nomineringer. Blandt andet Astralis selvfølgelig nomineret som vores e-sports hold. Også træner. Sonic. Astralis træner. Mads Mikkelsen er nomineret. Gode gamle Mads. Er det ikke sjovt? Du har spillet Death Stranding, ja? Ja, meget lidt. Jeg er nærmest kun lige startet på det. Ja. Men det... Og egentlig... Jeg er jo ikke helt op at køre over det der. Nej. Jeg synes, det er grineren af Mads Mikkelsen. Er med i det Hideo Kojima-spil, mm. det er ret sejt. Sådan, han har jo i lang tid på Twitter og sådan noget postet ting med Mads, venner, lang tid før de begynder at lave det her. Han har bare tit ytret, at jeg er fan af ham her, og så er jeg fan af hende her, og jeg er fan af... Han ser så mange film, den mand. Ja, det må han jo gøre, han har masser af tid. Så det er jo ret sejt, synes jeg, at... god gamle Mads, siger jeg, som om, at jeg har aldrig nogensinde været ham. Men det er pisse sejt. Det, jeg vil sige med, at jeg ikke er så stor fan af det, det er mere fænomenet med at tage kendte ansigter og putte ind i spil. Jeg synes, hele gaven ved spil er, at du kan skabe karakterer, der ser ud præcis, som du gerne vil have det. Det kan være en ulempe. Jeg har svært ved, når jeg lige startede på det. Ja. Jeg sidder hele tiden sådan lidt... Jeg tænker ikke, at jeg er Sam Porter Bridges. Jeg sidder og tænker på, at jeg er Norman Reedus. Ja, og du tænker Mads Mikkelsen og sådan noget okay, ja. På den måde. Men hvad så, når det er film? Det er sgu da det samme. Det er nemt. Men det er det, jeg mener. Ja. Det er et kæmpe problem for mig inden for film. Ja. Det er virkelig svært nogle gange at adskille, hvis det er en kæmpe stjerne af en spiller, fra den rolle, der er spillet. Nogle gange køber jeg slet ikke ind, du ved... De vildeste eksempler er tit måske actionhelte. For eksempel The Rock. Jeg vil lige til at sige, det er jo dit store idol. Nej, det er det. Men det er også fordi, I minder lidt om det. Ja, det minder ret meget. Det er nok især... Jeg er faktisk det hele, faktisk, når de tænker over det. Yes. Men du kan ikke huske, hvad nogle af de der karakterer, de har lavet i filmen, hedder. Du sidder bare og tænker, at du er Brad Pitt, det var ham. Det, ja, du ved, det, er, ja, det er det lidt, samme, tænker du, med spillene her. Men det skal også mere opmærksomhed. Det skal mere opmærksomhed, men det er bare problematisk. Altså, jeg er sådan lidt, jeg kan ikke huske, hvad hedder hun, men jeg ved bare, den der Laporte, jeg kigger på. Hvor det problem er du jo helt ude over inden for spil, fordi du kunne designe karakteren fuldstændig selv. Du kan bruge deres stemme eventuelt. Ja, men jeg synes, det er en underlig tendens. Men det kan være det, fordi du ved, at det er kvalitetsstempel, og så er de gode venner, og så... Fordi det, men kan du godt følge med problemet, at man sidder... Jeg gør det selv jo. Jeg siger, nej, det er Mads Mikkelsen. Ja, jeg sidder bare og kigger på Mads. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder i spillet. Cliff eller Hicks eller et eller andet, jeg er ikke sikker. Cliff, tror jeg. Du har ret. Hvad hedder det? Vi har ikke tid til kommentarer, men der er rigtig mange, der har spurgt, hvor OneTech blev af. Nu er vi jo tilbage i det her. Der er kommet simpelthen så mange kommentarer på. Hvor blev OneTech af? Nu er det her jo. Det er nu. Så nu håber vi, det ligesom kan være startskud på, at det kommer ind i sin egen rutine igen. Jeg har kun taget den med. Nå, okay. Det vil også være en tidsrøg. Ja, okay. Ugens udgivelser, der er ikke kommet så mange i den her uge. Sidste uge, der kom der, som sagt, både Pokémon og Star Wars, men... Jeg synes, mest interessant er den øverste på den liste der, som er Shenmue 3. Ja. Hold kæft, noget mærkeligt noget. Er det det? Jamen, det er det jo, når du kigger på det. Grafikken ligner noget fra 2005, og det startede som Kickstarter-projekt, og det var det her gamle spil, det var sådan lidt en kult ting, fordi det solgte af død helvede. Det var ikke særlig godt, men folk elskede det. Det var meget forud for sin tid. Og gradvist blev det sådan lidt en ting, folk snakker, har du ikke spillet det? Nej, det skal man have spillet. Og det var underligt noget, og af gode grunde har der været meget boss omkring træerne, men det ser sgu lidt mærkeligt ud, når man ser det nu. Ja. Synes jeg. Om det er godt eller skidt, det kan jeg ikke vurdere, men det er lige... Det kan jeg heller ikke, for jeg har ikke prøvet det. Men prøv at høre, Mark, vi skal have den røde kuffert. Der kommer jo ikke så mange... Det var jo du ikke kunne gætte quizzen. Ja, hvad var svaret? Svaret var Forza Horizon 4. Og jeg ved hvorfor. Dengang du sagde, jamen nu er Toyota jo også med. Men så har vi ikke optaget. Nej, men så var jeg... Jamen, du sagde det jo i quizzen. Jeg kan lige få dem til at blive helt forvirret, og nu siger, har de kommet til at klippe ud, eller? Nej, vi har ikke lavet en quiz. Dejlig nyhed. Toyota er med i Forza Horizon 4. Og det er du glad for? Det er jeg glad for, fordi så kan man køre Lexus LFA V10'eren. Den her røde kuffert, der er altså også fordi, vi lige er kommet i gang igen og sådan nogle ting. Så er der altså noget... Har du set den her... Det fineste printerpapir. Har du set Charlie's chokoladefabrikken? Ja. Der vender man jo de der gyldne tickets. Det er dem her til Danish Game Awards.
Det er altså to VIP-billetter, der gør, at man kommer med ind bag om kulissen. Så man kan komme med til showet, tage en ledsager med, og så kan man altså komme helt tæt på med os i studiet og sådan nogle ting. Møde nogle af alle prisoverrækkerne og alt muligt andet. Jeg håber, at Sekiro vinder. Ja, det er lidt spændende, fordi det har... Ej, vi går så meget over. Ja, ja. Der er ikke nogen, sådan klar favorit i år. Nej, det har ikke været et år, hvor der har været nogle rigtig, rigtig vilde spil. For mig, de to største spil ja. Har indtil videre været Apex Legends, og... Men det er jo egentlig ikke nu. Nej, jo, i starten af året, ikke? Nej. Jo. Er det det? Ja, ja. Er du sikker? Ja, og der er jo nogen, der mener, at det er det bedste Battle Royale-spil og alt muligt andet, ikke? Jeg synes, det er vildt godt. Ja. Jeg kan rigtig godt lide det. Det er meget underholdende. Ja. Og så Sekiro. Ja, Sekiro. Sekiro var fandme en god spil. Og Control er der også mange, der siger. Jamen, jeg har ikke prøvet endnu, men jeg hører gode ting. Men ikke desto mindre, så er der ikke nogen klar favorit over. Det er fedt, fordi så kan I gå under stemme. Lennart kunne slet ikke stoppe med at snakke om Control. Lad jeg komme ind. Det her jeg har, ikke. Det har jeg jo også spillet. Det er lidt Jedi-agtigt. Jeg har aldrig set, men han hopper 2 meter op i luften, så begejstret blev han for Control, var sådan et, rolig. Der overdrev lidt der. Nej, han kan ikke hoppe 2 meter. Det er jo ikke nogen af os, der kan, men det gjorde han, så glad blev han. Okay. Vil jeg lyve? Ja, det er også det video, ikke? Ej, det vil... Man kan vinde det her Charlie's Chokoladefabrikken special VIP ticket. Simpelthen bare ved at skrive en eller anden kommentar, og så lige skrive navn på den, du vil invitere med. Det er altså den 5. december i Odense. Sørg selv for at komme derover og alt muligt andet. Du kommer altså ind som VIP til showet og kommer med til efterfesten. Møder nogle af alle de her nominerede og prisoverrækker og får fri bare bagefter og sådan ting. Jeg håber, der kommer til Kio 2. Goodie bag. Det er til Dennis Kamos? Nej, det er måske lige tids nok, men jeg tror det desværre ikke, men jeg håber. Skønt dig at deltage i... konkurrencen om det her via VIP-billetter, og så håber vi ses næste gang. Og så giv lige et like og en kommentar, fordi nu er vi tilbage. Vi er tilbage. Hvad skal vi have? Der er nogen, skal skrive noget i bum bum. Jeg har det. Ja. For at fejre, hvor godt det går for Pokémon. Jeg er jo fra den generation, hvor det var starter Pokémon var ligesom Charmander, Bulbasaur og Squirtle, og hvis du spillede en kort af det, så var Pikachu. Nej, vi gør så meget over. Undskyld. Ind i kommentarfeltet, skriv, hvad for en af de 4 vil du vælge? Og hvorfor? Ikke mindst. Skal du også have lov at skrive? Ja. Ikke? Du ligner en Pokémon nu. Nå, men tak fordi I så med. Det var hyggeligt at være tilbage. Jeg ville have valgt Bulbasaur.